Følgende video er til dig, som gerne vil tabe dig. Vi spurgte Søren Hansen, personlig træner, om, hvordan man kommer ned i vægt. Hvis nu det handler om, at jeg i virkeligheden måske vejer lidt for meget, og jeg vil virkelig gerne tabe mig, og lad os sige, at jeg har et mål, det handler om at tabe mig mere. Hvad er det så det vigtigste, jeg skal gøre først? Kosten. Kost. Det allervigtigste, det er kosten. Det hvis man skal tabe 5 kilo, så er det måske 80-90% af det er kosten, og de sidste få procent, det vil du kunne hente i træningen. Grunden til, at vi tit er overvægtige og sådan nogle ting, handler om, at vi spiser for meget i forhold til, hvad vi forbruger. Det er et meget simpelt regnestykke. Det man så kan passe på med, så vi kommer til ikke at spise for meget, det er at undgå de tomme kalorier. Det er alle chips, slik, sodavand og kage, som virkelig tæller i det her kalorieregnskab. Så kan man undgå dem, så er man godt på vej til et vægttab. Og hvis man skulle finde nogle alternativer, hvad er det så? Hvad det kunne være? Det kunne være nogle nødder for eksempel. Hvis man sidder fredag aften og hygger i sofaen, kunne det være nogle nødder i stedet for nogle bær. Rimelig højt indhold af antioxidanter, for eksempel blåbær, brumbær, kirsebær og sådan nogle ting, er væsentligt sundere end en pose Haribo. Men det er jo også dem, der er svære at undgå. Har du nogle råd til, hvad skal jeg så gøre? Fordi jeg har jo lyst til chips og kage og chokolade. Ja, jeg synes meget, man skal fokusere på sit mål. Meget. Fordi bliver vi hele tiden minde om vores mål, så må vi også spørge os selv, hjælper de her chips på min sixpack, eller er det eller er strandsæsonen endnu længere væk? Er der så noget i forhold til kost og mental sundhed, som man skal tage med, når man skal komme i bedre form? Ja, kosten er faktisk det allervigtigste. Meget stor procentdel af det er kosten, og de sidste procentdel kan vi så hente i træningen. Når vi snakker kost generelt, findes der rigtig mange råd fra Sundhedsstyrelsen, rigtig mange vejledninger, som er værd at følge. Jeg vil ikke anbefale nogen bestemt levestil, nogle slankekurer eller noget, men generelt spist sundt og varieret. Generelt får masser af protein, masser af kostfiber, gode fedtstoffer og sådan nogle ting.